Alkaners fysiske egenskaber. De fysiske egenskaber omfatter egenskaber som smeltepunkt, kogepunkt, densitet og opløselighed. Kogepunktet øges, når antallet af carbonatomer øges. Det er en generel regel, nemlig at hvis man har en række stoffer, som er opbygget på samme måde, vokser kogepunktet med stigende molekylestørrelse. Kogepunktet for de 4 første alkaner ligger under stuetemperatur. Det vil sige gasser ved stuetemperatur, det vil sige de gasser ved stuetemperatur og atmosfærisk tryk. Så metan er en gas ved stuetemperatur, og en heptan er en væske ved stuetemperatur, hvilket jeg nok skal komme ind over lidt senere. Butan. Butan har et kogepunkt på minus 0,5 grader Celsius. Som vi kan se, har det 4 carbonatomer, så det er en af dem, der er gas ved stuetemperatur. Butan er den gas, der bruges i lightere. Når man kigger ind gennem den gennemsigtige plastik, kan man se væsken, hvilket er selve butanen. Når man så trykker ned på lighteren, åbner man herop for trykket hernede, fordi at det er blevet trykket ind, så der er meget højt tryk derinde, så det ikke, så det har et højere kogepunkt, så det ikke er gas herinde. Men når man så åbner for selve ventilen, og det så bliver mødt af det atmosfæriske tryk, så giver det sig til at skyde en helvedes masse gas ud, som man så sætter ild til. De uforgrenede alkaner med 5-16 carbonatomer er væsker ved stuetemperatur. Væske ligesom vand. Og det var det, som jeg sagde før med heptan. Den har, som vi kan se, 7, så det er en væske ved stuetemperatur. Og hvis der kommer op over 16 carbonatomer på de uforgrenede alkaner, er alkaneren fast ved stuetemperatur. Jeg har ikke rigtig noget eksempel. Så. Der er forskellige isomer af alkaner. De forskellige isomer har også forskellige fysiske egenskaber. For eksempel har pentan et kogepunkt på 36 grader Celsius. 2-metylbutan, som er et isom til pentan, har et kogepunkt på 36,1 grader. Nej, undskyld. Den har kogepunkt på 28 grader. Det er pentan, der har på 36,1 grader. 2,2 dimethylbutan er også en isom til pentan, men har et kogepunkt på 10 grader Celsius. Så man kan se, at fra det samme stof, der har de vidt forskellige kogepunkter, hvilket indfatter selve længden af kæden på atombindingen. Så jo længere kæden er, jo højere temperatur kan det klare at være af, før det fordamper. Og som vi kan se, her har den 4, her har den 5, og her har den 3. Alkaner består kun af hydrofobe CH-grupper. Derfor er alle alkaner upolære molekyler, og ingen alkaner kan opløses i vand. Heptan kan til gengæld opløses fuldstændig i etanol. Alkaner bruges som opløsningsmiddel i industrien. For eksempel bruger man heksan til at udtrække olie fra plantefrø. I husholdning bruger man rensebenzin, hvilket er sammensat af forskellige alkaner, blandt andet heptan. Kemiske egenskaber. Alkaner er meget trodsige, når det handler om at få dem til at reagere med andre stoffer. Men det er muligt at få en reaktion i gang sat under meget høje temperaturer. For eksempel kan de reagere med dioxygen, så de kan brænde. Som sagt, vil ikke reagere med andre stoffer under høje temperaturer, vil det gerne med dioxygen. Ved forbrænding ødelægges alkanmolekylet helt.
Derfor er det nemmest bare at skrive alkanens molekyleform og ikke strukturformen. Selv hvis der ikke er nok dioxygen til forbrænding, ødelægger vi stadig alle alkanerne og hele molekylet. Normalt får vi vand, H2O og carbondioxid, CO2. Men vi får også nogle carbonmonoxid eller sod molekyler, som er meget giftige. I biogasanlæg bruger de alkaner i form af husdyrs gødning som griselort og kolort, men alt organisk affald kan bruges, da det fragiver gas under høje temperaturer. Det behøver heller ikke være høje temperaturer, som vi kan se på døde lig og sådan noget, der fragiver gas. Og ja. 50-75% af biogassen er metan, hvor resterne er CO2. Men der er også meget små mængder af andre stoffer.